Glædelig 20. december og velkommen til et fuldstændig vanvittigt afsnit. Men det der kommer til at ske nu, det er at vi får besøg af intet mindre end Marco Schulz og Kasper Ravndal fra Vinvesteren. Det der kommer til at ske nu, det er sindssygt, fordi det der sker nu, det er at Kasper og Marco, de har siddet og grint af os hele dagen behind the scenes. Og det vi kommer til at gøre nu, det er at vi laver verdens vildeste bestyrduel. Og måske Kasper og Marco, fordi Daniel har skrevet det her script, så er de måske ikke helt klar over, hvad fanden der kommer til at ske. Jeg er ikke klar over, hvad der kommer til at ske, men vi skal have fundet frem til, hvem der er Vinvesterens bedste bestyrer. Inden vi finder ud af, hvem der er den bedste bestyrer i hele Danmark, så tænker jeg, at vi skal have julemanden ind med dagens vin. Kom her. Julemand, jeg fucking elsker dig. Du er den, der selv... Hvad laver du? Jeg kan ikke bunde endnu. Ej, men det smager godt. Det gør sgu han. Det smager bedst godt. Velkommen til Kasper Ravndal og Marco Schulz for helvede! Og hvis I gerne vil følge dem, så er de ikke utilfredse med det. Er det noget med Marco, du følger? Nej, der er ikke plads til flere. I tror, I skal ind og lave alle mulige vinudfordringer, og dit og dat, og hvem kan sige det her om vin og det ene og tredje. Nej. I har som sagt stået om bag kamera og griner og tænkt, hold kæft nogle idioter, og det er vi trætte at høre på. Ja. Og derfor så bliver det fucking sindssygt det her. Det her, der sker nu, det er, at vi vil gerne udfordre jer to, fordi vi i sin tid ansatte jer to legender i branchen. Og det gjorde vi ud fra jeres kompetencer På en ølbong. Så vi skal have fundet ud af, hvem af jer kan tage en ølbong hurtigst. Yes. Og det er ret relevant som barbestyrer. Så bare lige for hvis vi lige kan også skåle med Martin hurtigt. Skål for helvede, Martin. Hvorfor vil du det nu? Det ved jeg, det har jeg bare lyst til. Skål, Martin. Hvem vil have hvad? Jeg er lige klar. Vi har en Harbo julebryg, og vi har en normal grøn pilsner. Jeg tror ikke, jeg har smagt den der endnu. Okay, så nu skal jeg bare forstå det her. Det er, at der kommer til at være 3 challenges, og det er en bestyrduel, og vi starter sådan her. Minimum 3. Hvem kan hvad? Yes. Det handler Hvem vil have julebryg? Yes. Den tager jeg bare. Godt. Kasper. Holder du den selv og alting? Du må gerne lige holde den. Kasper, hvad er dit forhold til en ølbong? Mit forhold til en ølbong, det er det fandme mange år siden, jeg har taget en. Fint. Er vi klar? Men det var en god oplevelse sidst. Ja. Pisse godt. Jeg skulle altid godt. Vi siger 3. Vi siger 2. Vi siger 1. Vi siger starttiden. Det sagde man hurtigt. Det sagde man hurtigt. Det er kraftedeme hurtigt. Hvad er det? 5,18. Ej, det var da ikke da jeg stoppede. Det var da bare da jeg stoppede med at suge. Jeg skulle lukke den. Og Marco, Er det det her, du kan, Marco? Ellers er der nogen, der bliver skuffet af mig. Det er det, vi finder ud af nu. Det kan vi. Marco, det kan vi godt der. Du kører den Du tager den stående, eller hvad? Ja, jeg tager den stående. Hold da kæft. Gør jeg ikke det? er vi klar? Det gør du da bare. Vi siger 3. Er det skidt? Så gør jeg det bare. 3, 2, 1, nu. Der er lidt delay på starten. Der! Og det var også 5,18. Nej, det er lige. Er det lige? Der er ingen af jer, der er fyret endnu. Så tænker jeg, at den er uafgjort. Vi går videre til næste. Og det vi skal her med dem her, det er, at vi skal spinde på snapshjulet. Ja. Vi er klar til step 2 i den fuldstændig vanvittige bestyrduel. Og det, der er så vildt, det er, at vi starter med en ølbong, og der er drengene fuldstændig even. Så i virkeligheden handler det faktisk bare om at mishandle vores to bestyrer. Yes. Og det er fordi, jeg sætter grin også. I har gjort Yes. grin. Og I griner os, og nu vil vi grine jer. Yes. Så jeg tænker, Kasper, Du får æren af at bestemme på snapshjulet. Og så ser vi, hvad det ender på. Snaps! Og den ender på en... Kan vi lige spænde igen? Nej, fordi det der er her, Kasper, i mine noter. Rammer man vand, skal man som straf tage en snaps. Hvem havde set den komme? Og Marco, han så nu at skal spænde på snapsvandhjulet, og han tænker, hvordan fanden escaper jeg fra det her? Rammer man snaps, så skal man tage en Og snaps. Kasper Ravndal, du kan jo give æren af, hvordan føles det til en snaps? Jamen, nu er vi jo heldige, at de er kolde. Og det er linje. Det er jo, som vi godt kan lide det. Så skål. Vi haster videre. Det vil gå køligt, så kan man gøre Daniel, Marco rammer vand. Hvad det betyder? Ifølge mine noter, rammer man vand, skal man som straf tage en snaps. Det der sker, det er, at Marco tager en snaps. Bemærkeligt, at jeg fyrer min helt op. Hold da kæft. Ja, det var dumt. Bare tage en mere. Bemærkeligt det. Skål. Forlad. Forlad! Ja. Ej, det er flot. Det er flot, det Hvorfor der. kan I gøre det så nemt? Udfordring nummer 3. Der står der i mine noter, at I skal åbne en vin på tid. Og den,
der åbner langsomst, skal tage en snaps. Og som præmie skal man tage en snaps. Og det er jo faktisk en reel bestyrtduel, det her. Det er meget sjovt. Yes. Markus starter, vi tæller ned. Det er faktisk afgørende konkurrence. Du tæller ned. 3, 2, 1. Nu. Godt cut. Det var sat med. Det var sat med flot. Og sat med hurtigt. Det var 14,2. Ja, flot. Godt arbejde, godt arbejde, godt arbejde, godt arbejde. Hvad skete der? 2, 1. Nu. Det koster i tid. Typisk jyder. Det er typisk jyder. Springer over, hvor gæret er lavest hver evig eneste gang. 10 sekunder flat. 10 sekunder Amatør. Amatør. Ja, men bror, det kan jeg stadig godt, hvad skal jeg? at det, der kommer til at ske, det er, fordi I var så tæt, så tager begge to en snaps. Så må vi skåle. Lad os. De kloge, de mindre kloge. Og det er der jyderne kommer ind for højre og siger slam. Men Marco, jeg må selv sige, flot snit. Ej, det var virkelig hurtigt, det var clean, det var flot. Giver det mening? Har vi 2 glas til dem der til Daniel, og jeg tager en snaps med? Vi tager alle sammen snaps. Jeg elsker snaps. Jo, men vi vil ramme peak, selvfølgelig skal vi det. Dreng, vi skal med. Jeg skal fucking en snaps. Jeg skal fucking en snaps. Nå, skulle vi aldrig hilse på hinanden? Tænk over, det er CEO. Og det er CEO. Tak for jeres drenge. I er mindst lige så stor en del af Vinvesteren, som vi to er. Og fucking tak for jer. Så skål for helvede. Ses på bunden. Hvor på krabberne på bunden? Ikke så meget snak, mere druk. Det var dejligt. Ja, der kapper jeg den. Du har ikke engang taget en slurk af den. Kasper. Og det er virkelig godt til det nye år. Ved du godt, du har lønsamtale i januar? Kerank. Selvfølgelig kan det. Selvfølgelig kan han. Kerank, drikke ud. Selvfølgelig kan han det. Selvfølgelig kan han det. Selvfølgelig kan han det. Kom ud. Hvor er det sjovt. Jamen, du er jo braindead. Fuldstændig braindead. Hold kæft, hvor er det lavet, lille mand. Dansk vin, Kasper Marco. Jeg synes faktisk... Nej. Stop, Marco, stop. Ikke mere rank nu. Jeg vil helst have Kasper og Marco, at det er jer, der er lidt tilsmærende den her vin, fordi rank over hjørnet. Vi kan ikke bruge sådan noget. Det er det, jeg har været savnet. Jeg har aldrig set så meget sved på min pande indenfor. Hold kæft, han sveder. Det skulle ikke svede. Det er vand for helvede, lige skulle det. Jeg kan lige skal sige, at jeg har et bud. Julemand! Nej. Kan vi bede om kan jeg bede om noget vand, julemand? Nej, Jo. det kan du vinde på snapshjulet. Du kan ikke bare få vand. Fint, nu skal jeg lige skrive for her, Anders. Danmark. Inshallah. Yes. Jo, det kan vi. Hvis du kan den her vin, hvad siger du så sådan der nye lønpakke? Lønpakke. Den nye lønpakke, den ser super ud. Skal vi lukke den her? Tror du? Juridisk var det noget lort, det jeg fik lavet der. Hvad synes I om det? Jeg synes, det smager pisse godt. Det er meget let. Juicy. 3, 2, 1 nu. Kom, vi holder fast. Det er på der. Hvad står der? Vi siger Italien, så siger vi Sangiovese Montalcino, 115 kroner. Og jeg siger faktisk også, at der er 70% Sangiovese for at være helt præcis. Og hvad er det for en vin? Det er mandagsnyt. Julemand. Julemand. Hvad står der? Hvor meget? Hvad siger Sangiovese? Er det 70%? 70% Sangiovese. Fucking let's fucking go! Og der er vi der, Marco. 1 point for prisen, der koster 135. Men vi har da 2 point for land og Jamen, det er derfor. Og hvad sjovt er, ved I hvad sjovt er derovre? Vi får 2 point, I får 1. Nej. Hvad? I får 1 for Italien. Ja, og prisen også. Nå ja. Ja, Vi får 2. Johannes, hvad er medlemsprisen? 72 kroner. Så det er en honorable mention, men 72 kroner på medlemspris. ikke med det. Hvis I vil prøve det, køb det. Hvis I vil ikke, så forstår jeg godt. Men det eneste, vi kan sige, det er tak for jer, og tak fordi I har set med. Og hvis I gerne vil se med i morgen, for nu nærmer vi os kraftet med juleaften, og der kan jeg godt bruge noget sprogbrug, som min mor ikke kan lide. Og med det, så kan jeg kun sige, hvis I gerne vil se, om vi når til juleaften, for det ved jeg faktisk ikke så rigtigt selv, så husk at subscribe, og så kan jeg ikke sige andet end tak for i dag. Tak for det. Glædelig jul. Tak for det. Glædelig jul.